Hej og velkommen til GameTest. Mit navn er Peter, og jeg har et gevær. Og i dag skal vi se på lidt forskellige spil, både med og uden gevær. Blandt andet UFC. Sniper Elite 3. Pro Cycling Manager 2014. Wildstar. Super Time Force. En blanding af indie-spil. Du har også et gevær. Peter, må jeg brække din arm med mit gevær? Med dit gevær? Lige sådan en der. Nej. Det kan man heller ikke i UFC-spillet. Må jeg så kvæle dig med mit gevær, mens jeg visker dig søde ting ind i øret? Okay, så. Fedt. Også kun fordi det er med geværet. Joe, 3 minutes remain in the round. What an exchange here. Big connection. Teeing away. Look at that. Oh my. It's over. My. Just like that. Findes der noget bedre end første udgivelse i en ny serie af sportsspil? Spillene er stort set altid skåret helt ind til benet og byder sjældent på andet end de allermest basale funktioner. Sådan et spil er EA Sports UFC. Et kampspil, hvor du knap og nap kan slå din modstander, men stort set intet andet. Like that. Roy Nelson wins by knockout. Explosive, dynamic kicking and punching ability. UFC er baseret på kampsporten MMA, som THQ faktisk formåede at lave en temmelig fornuftig serie sportsspil ud af. Nu vil EA Sports også lege med, og selvom de har formået at strikke et ret godt kampsystem sammen, så mangler der rigtig, rigtig meget. Really hurt him with that diving punch. Lad os starte med det mest basale først. Føles det godt at slå sin modstander i hovedet? He connects with the hook to the head. What a brawl! These guys are going. It is all over. Ja, det føles faktisk rimelig solidt. UFC er et forholdsvis animationstungt kampspil, så det er vigtigt at kende sine forskellige angreb for at forstå, hvornår man bedst angriber sine modstandere. Det kan virke lidt frustrerende i starten, men hurtigt får man en god fornemmelse for timing og valg af angreb. Der er et utal af forskellige angreb gemt i spillets kampsystem, og de vælges ved at trykke på de forskellige triggers, mens man bevæger styrepinden i forskellige retninger. Det fungerer godt, og det er let at kombinere serier af slag og spark. Rory McDonald, victorious by knockout. Men slag og spark er kun et af de mange elementer i MMA, og EA Sports UFC forsøger sig med et ganske anderledes submission-system end THQ's serie af MMA-spil. I EA Sports UFC-spil skal man forsøge at narre sin modstander til at trykke på forkerte knapper, for sig selv at trykke pinden i den rigtige retning, når et lille ikon blinker på skærmen. Systemet føles ærligt talt ikke særligt gennemført, og det er enormt forvirrende at forsvare sig mod submissions, før efter mange smertefulde nederlag. Online er det især et problem, da dem, der har luret spillets systemer, dominerer voldsomt. En ting er at kende nuancerne i submission-systemet, men der er også flere normale angreb, der er voldsomt ubalanceret. Det virker til at være en stor fordel at angribe kroppen med et bestemt spark, da det er stort set umuligt at forsvare sig imod. Det har ført til, at flere spillere online kun udfører dette enkle spark i deres kampe og vinder efter blot få sekunder. Det er træls og meget kedeligt at opleve, men heldigvis er langt de fleste spillere noget sjovere at kæmpe mod. Generelt er online-delen i UFC rigtig god. Systemet minder meget om FIFA-serien, hvor man rykker op og ned i divisioner, alt efter hvordan man klarer sig. Det giver et godt incitament til at kæmpe videre og sørge for, at man altid er nogenlunde konkurrencedygtig i den division, man befinder sig i. Desværre har EA Sports glemt at udvikle andet end et nogenlunde robust kampsystem. Karrieredelen er en gigantisk joke, hvor man kæmper sig igennem reality-serien The Ultimate Fighter, fyldt med idiotiske små filmklip. You know how hard it was for you to get here. Give it everything you've got. Leave everything inside that octagon. You do not want to be the guy riding home on the bus tomorrow. Congratulations, dude. You're right here. You made it to the finals. Make sure that you stay focused coming into this last one. This is the most important. This is for all the stakes.
sleep well, eat good, kick some butt. Hey man, I just read on the blogs that you got sponsored. Congratulations. Keep winning and more is gonna come. Her skal man træne sin kæmper, men det er så sindsoprivende kedeligt, at jeg overhovedet ikke gad spille tid på at træne. I stedet for at lære bedre angrebskombinationer og træne mine evner, tæskede jeg bare min modstander gentagne gange i hovedet, og det så ud til at virke ganske fint. Til gengæld er EA Sports Game Face, hvor du scanner et billede af dit ansigt ind, en meget uhyggelig funktion. Min kæmper ligner sådan nogenlunde, og mens spillet strækker mit ansigt nedad i en mildest talt skræmmende grimasse. Butcher's really worked on his striking job, and it was showcased in that last round. That was a great round for him. UFC er et meget tyndt produkt. Grundelementerne er sådan set solide nok, og men de ikke kommer op på siden af THQ's efterhånden aldrende kampspilserie. UFC kan derfor kun anbefales til hardcore fans eller fans af multiplayer. Joey did a nice job blocking that punch. Du har altid drømt om at leve af at skyde med guns og bare ikke kan lide syskere, så har vi lige spillet for dig. Ja, Sniper Elite er nemlig tilbage, nu med et tretal, og der er stadig massevis af tyske testikler, kranier og lårbensknogler, der bare venter på, at du skyder dem med dit gevær. Jeg har anmeldt Sniper Elite 3 og udledet mine forfærdelige voldsfantasier. Bang! Ah! Når jeg har spillet Battlefield eller lignende skydespil, har jeg altid været rigtig glad for at snipe. Måske er det bare fordi, jeg er ret dårlig til kompetitive skydespil og er bange for at blive ydmyget, hver gang jeg tør bevæge mig rundt i banen. Men der er nu også noget underligt tilfredsstillende og zen-agtigt ved at gemme sig i en busk og i ro og mag tage livet af folk på lang afstand. Sniper Elite burde altså være lige noget for mig. Et skydespil, som er helt og aldeles dedikeret til glæden ved at tage en mands liv på sikker afstand, mens man bare ligger og slapper af. Alligevel har jeg aldrig spillet tidligere spil i serien, selvom utallige YouTube-videoer af Hitler, der bliver skudt i testiklerne, skam har pirret min interesse et par gange. Nu har jeg så fået Sniper Elite 3 til anmeldelse, og har derfor lagt mig godt til rette i mit skjul, mens jeg som en eller anden ond gud har peget på folk og besluttet, at de ikke skulle leve længere. I spillet selvfølgelig. Desværre har det vist sig, at Sniper Elite 3 til trods for sit navn faktisk rummer en hel masse andet end det at snipe. Det meste af din tid i en mission går faktisk med at krybe meget langsomt rundt i store, relativt tomme miljøer, mens du enten forsøger at undgå de onde nazister, dolker dem eller skyder dem med helt almindelige våben. Den her del af spillet er ikke specielt tiltalende, for som en helt almindelig third-person shooter er Sniper Elite 3 lidt af en skuffelse. Det føles ret akavet at bevæge sig, våbnene er ikke særlig sjov at skyde med, og fjendernes AI er ikke interessant. De relativt lange missioner kan derfor hurtigt nå at blive ufattelig kedsommelige affærer, hvor der enten absolut intet sker, eller hvor du på uimponerende vis dræber folk på ret almindelige måder. Er du imidlertid smart nok til at finde et sted med en lydkilde, der kan dække over din skud, kan du dog endelig begynde at snipe folk. Men det er sjældent, at der er nogen specielt god grund til det. I mange missioner har du kun et par targets, og du kan sagtens komme forbi de fleste fjender uden at alarmere dem. Men hvis du bare er rigtig glad for at skyde folk, er det alligevel i de her situationer, at du finder spillets eneste rigtig sjove gameplay. Hver gang du med din snigskytterifle skyder og dræber en fjende, får du nemlig lov at overvære skuddet i en slags overdreven Matrix-røntgensyns-kameravinkel. Her zoomes godt og grundigt ind på fjenden, så du kan se, hvordan hans knogler og organer bliver fuldstændig ødelagt af din skud. Lidt ligesom at det er tilfredsstillende at kaste rundt med folks organer i Surgeon Simulator, er det også her underligt fedt at se en mands ryggrad flække eller at se hans testikler eksplodere. Desværre vil jeg allerhelst være effektiv, så for at være sikker på, at min modstander dør, skyder jeg dem som oftest i hovedet, så det ser rimelig tit rimelig ens ud.
Men selv hvis du virkelig forsøger at variere dine skud, kan du alligevel kun se på de her killcams en håndfuld gange, før det begynder at blive en smule kedeligt. Det bliver overraskende nok ensformigt ret hurtigt at se på testikler, der eksploderer igen og igen. Sniper Elites eneste rigtige trumfkort, nemlig de her kameravinkler, er altså hverken så imponerende eller sjove, som man kunne have håbet. Og det er virkelig et problem, for uden dem er resten af spillet en meget forudsigelig og kedelig omgang. Der er ingen rigtig historie. Missionerne er dårligt struktureret, hovedpersonen er åndssvag, og grafikken er ikke noget at skrive hjem om. Selvom du sætter de grafiske indstillinger op, ligner spillet mest af alt et halvgrimt Xbox 360 eller PS3-spil, der er blevet offer for nogle meget voldsomme Michael Bay lensflares. Hvad der burde have været enhver voldsfetishists vådeste drøm, er i stedet bare et rimelig kedeligt mareridt. Den ene gimmick spillet har, er simpelthen ikke nok til at få en til at glemme resten af oplevelsen længere end et par minutter ad gangen. Når først man er færdig med at grine fjoget over at se tyskernes organer gå i stykker, bliver man rimelig hurtigt klar over, hvor ligegyldig resten af spiloplevelsen er. Christian, jeg elsker virkelig gevær. Mm. Ved du, hvad jeg også elsker? Nej. At cykle med mit gevær. Fedt. Nogle gange på mit gevær. Hvordan fungerer det egentlig? Det ved jeg ikke rigtigt, men forhåbentlig kan vi se det her i Tommys anmeldelse af Pro Cycling Manager 2014. Tour de France er færdigt for i år, og det samme er de fleste danskers passion for cykelsporten. Men til dig, der ikke kan få nok af barberet ben, så er Pro Cycling Manager 2014 måske det, du går og mangler. Når jeg siger, det er måske det, du går og mangler, så mener jeg, at det helt sikkert bestemt ikke er det, du går og mangler. På trods af, at jeg er interesseret i cykelsporten, så var der meget få dele af spillet, der appellerede til mig. Selve managerdelen af spillet er nærmest uigennemtrængelig. Når man starter det op første gang, så er der tips og hints, der forklarer, hvad de forskellige dele er, men ikke hvordan man bruger dem eller hvordan de hænger sammen. Man skal enten prøve sig frem eller søge hjælp på internettet, og det er simpelthen for dårligt for et spil, der udkommer hver eneste år. Spillets underholdning finder man i selve løbet, hvis man altså har tålmodigheden til at vente på den åndssvage lange load. Man kan lægge planer for, hvordan holdet skal køre, inden man starter løbet, og så bare lade dem følge planen, mens man sidder og piller sig i øret. Men en gang imellem er man nødt til at smide planen ud af vinduet, og så bare råbe fuglesang, kør for fanden! Jakob Fuglsang er en god rytter, også i spillet, og han giver aldrig op. Selv når de andre ryttere er lige bag ham, så kører han bare i den anden side af vejen. En normalt Tour de France-etappe kan tage op til 5 timer. Så lang tid skal man selvfølgelig ikke vente i spillet. Alle afstandene er blevet forkortet. Men det betyder også, at brostensstykket, der er 5 km i etappen, reelt set er kun 50 meter i spil. Det betyder, at det er svært at vurdere afstande og nærmest umuligt at nå at reagere på små bakker og brostensstykker. Der er kun et par musiknumre, som bliver gentaget igen og igen, så man slår hurtigt musikken fra. Og det samme gælder for kommentatoren, som skidtvis fortæller dig information, du allerede ved, og information, du ikke har brug for. Når man har slået alle de ting fra, så er man efterladt med et stort set lydløst spil. Hvilket ikke er så sjovt. Pro Cycling Manager 2014 føles som den første forvirrede udgave af et forsøg på et cykelspil. Men det er den 12. udgave af spillet. Og det er bare ikke godt nok. The list of those left behind goes on rising. Skulle jeg egentlig ikke have anmeldt Wildstar? Jo, men du er sgu da sådan en doven skid, Peter. Jeg hader dig. Ja, hårde, men sande ord, min ven.
Men jeg har nu alligevel taget mig sammen til at få lavet min Wildstyle med så færdig faktisk, så den kommer her. Hvad hedder han? The Exiles, driven off their planets by the Dominion, have been desperately searching for a new homeworld, while being relentlessly hunted across the stars. But in their... Hvis der skulle være nogen af jer derude, der kan huske, at jeg for et par programmer siden lavede et preview-indslag om Wildstar, og undrede jeg lidt over, at min anmeldelse ikke er kommet ud endnu, så kan I endelig ånden lettet op. Jeg har nemlig fået taget mig sammen til at give min endelige vurdering af spillet. Det har været lidt svært for mig at finde ud af, hvordan jeg skulle lave den her anmeldelse, for der er nemlig ikke så meget, der har ændret sig siden min sidste video. Til trods for, at jeg har spillet videre i spillet, har jeg endnu ikke oplevet noget, der har vendt fuldstændig op og ned på, hvad jeg sagde tidligere. Derfor bliver den her anmeldelse også lidt kort, men hvis du har lyst til en mere detaljeret gennemgang af spillet, kan jeg anbefale dig netop at gå tilbage og se mit preview. Hvis du ikke allerede ved det, så er Wildstar et stort MMO, der forsøger at udkonkurrere World of Warcraft med en lignende grafisk stil og et videreudviklet gameplay. Med et fremragende kampsystem, en stor varieret verden og en række sjove eventyr og raids er der rigeligt at give sig i kast med i Wildstar, og langt det meste af indholdet er af en rigtig høj kvalitet. Desværre er Wildstar alligevel ikke uden problemer, og mange af de her problemer er ikke overraskende nok de samme som alle de andre spil i genren lider under. Selvom der er mange rigtig sjove quests og ting at give sig i kast med, er der stadig alt for mange ensartede quests. Det er som om man simpelthen bare ikke kan lave det med MMO uden hundredvis af missioner, der dybest set kun handler om at slå et vis antal af en bestemt type fjender ihjel. Det er virkelig uheldigt, for det er simpelthen bare ikke sjovt. Wildstar forsøger at veksle imellem forskellige missionstyper for at holde det underholdende, men du kommer ikke igennem uden at dræbe så og så mange fjender eller samle så og så mange pelse sammen flere gange, end du har lyst til. Senere i spillet bliver det dog langt sjovere, og især raids er veludførte og udfordrende, men du skal ikke forvente, at Wildstar er spillet, der har løst den store MMO-gåde. Det er i de fleste henseender et ret traditionelt MMO, det er bare godt lavet. Det engagerende kampsystem og de mange ændringer i forhold til World of Warcraft hjælper skam, men det er bare ikke altid nok. De mange små hyggelige aktiviteter, man kan give sig i kast med, fungerer glimrende som afveksling, når man har brug for en pause fra queste. Især er det overraskende tilfredsstillende at indrette sit hus helt perfekt. Desværre eksisterer de her huse kun i små lukkede verdener, hvor det kun er dig og dine venner, der kan se dem. Det havde været meget federe med et åbent område, hvor spillere kunne placere deres huse og skabe små byer. Men der er nu stadig et eller andet dejligt ved at overveje placeringen af ens underlige sci-fi sofabord i et digitalt hus. Wildstar er et rigtig godt bud på et MMO, der kan overgå World of Warcraft. Mest af alt fordi det minder så meget om det. Ændringerne er i mine øjne helt klart forbedringer, og spillet er stort nok til, at man sagtens kan miste flere måneder af sit liv til det. Det er desværre bare ikke den revolution, som genren ærligt talt har brug for. Hvis du rigtig godt kan lide MMO i forvejen, så er Wildstar bestemt et af de bedste, men du kommer stadig til at skulle leve med alle de samme problemer. Glad I didn't kill you. Christian. Ja? På en skala mellem 1 og gevær, hvor mange gevær vil du så sige, der er med i Super Time Force? Der er nok sådan en god håndpistol. En god håndpistol? Ja. Det er rimelig mange gevær. Det er okay. Jeg har anmeldt Super Time Force. Dr. Rapitsky har netop opfundet tidsmaskinen, der vil føre mennesket ind i en ny gylden alder af progression, da en fremmed robot her overtager herredømme på jorden. Heldigvis kommer den fremtidige og meget sejere udgave Rapitsky tidsrejsende tilbage med Super Time Force for at redde jorden, Atlantis og Lolcats videoer. Super Time Force har vundet forskellige indie-priser, mens det var under udvikling. Faktisk blev det allerede vist frem i 2011, hvor det vandt en konkurrence om at komme med på Xbox Live Arcade. Siden dengang er det været under udvikling, og det er altså først nu her i 2014, at vi endelig kan bruge kræfter med, om den spændende tidsrejsende præmis kan levere varen. Ved første øjekast ligner Super Time Force en ganske traditionel 8-16-bit side-scrolling shooter, men det er heldigvis ikke helt tilfældet. Du hopper ganske vist rundt som en spasser, imens du skyder på fjenderne omkring dig, der fylder skærmen med projektiler. Men i stedet for at stoppe spillet, når du dør, får du muligheden for at spole tiden tilbage og fortsætte fra et vilkårligt punkt med en ny karakter, imens din tidligere karakter stadig udfører sine handlinger.
De mulighed for at rejse i tiden er en nødvendighed for at kunne klare banerne, og det giver spillet en mere taktisk gameplay end almindelige sidescrollers af samme slags. Du skal skifte imellem forskellige karakterer med unikke egenskaber, efter hvad der passer til situationen, og ved store forhindringer eller bosser skal du bruge den kombinerede ildkraft for adskillige personer. Der er to ressourcer, du skal holde øje med. Tiden, der ganske vist kan udvides via power-ups, men ellers er den visse død, hvis den udløber. Og tidskrystaller, der lader dig manipulere med tid, og derved prøve igen i tilfælde af, at din karakter dør. Der kan opstå enkelte situationer, hvor den ene ressource er ved at løbe tør, og man må spamme lidt med den anden. Som for eksempel, da jeg konsekvent løb tør for tid, og måtte smide nye folk ind hele tiden for at kunne skyde en mur hurtigt nok ned. Men ellers er Super Time Force ikke synderligt svært. Man kan klare sig igennem det meste ved at spille nogenlunde afslappet, så længe man blot husker at presse fremad. I starten har du kun tre karakterer at vælge imellem, men det antal bliver gradvist udvidet, jo længere du kommer i historien, og ved at finde nye folk og nå at redde dem i de forskellige baner. Til sidst har du et kæmpe udvalg, og alle personerne har to unikke angreb, der kan give dem lidt forskellige fordele og ulemper. Karaktererne kunne dog godt bruge lidt flere egenskaber til at adskille dem, så det ikke blot var angrebene, der skilte dem ud. Flere af dem virker lidt nyttesløse, så jeg holdt mig personligt til en lille mængde karakterer, jeg blev ved med at bruge. Når dine folk dør, så mister du en tidskrystal, men hvis du er i stand til at dræbe eller fjerne deres dødsårsag med en anden karakter, inden deres dødsfald forekommer, og det vil skabe en tidsparadox, så kan du samle ham op og genvinde den tabte ressource og tillægge hans angreb til din nuværende karakter. Det kan være en vigtig taktisk overvejelse at prøve at redde dine døde soldater for at genvinde fordelen. Efter den første bane så åbner spillet op med en level select menu, som fra de klassiske Mega Man spil. Der er en god samling af baner, der hver især har deres fjollede setup. Men selvom der er noget variation, så kunne der godt være lavet lidt flere ting, der legede med tidskonceptet, så tidsrejsen påvirker spillet på forskellige måder. Bosskampen er et eksempel på en god variation, hvor deres mønstre ændrer sig efter de har modtaget en bestemt mængde skade. Når de så pludselig begynder at bevæge sig anderledes tidligere end før, så står mange af dine tidligere soldater og skyder ud i intetheden, hvor bossen tidligere var. En leg med mere af den her slags, det vil give spillet flere taktiske overvejelser. Når du kommer igennem spillet, så låser du op for Hardcore Mode. Forskellen i Hardcore Mode er, at når en karakter dør i en bane, så kan du ikke vælge vedkommende igen, medmindre du redder ham. Det tvinger dig til at variere mere med anvendelsen af dine karakterer, og øger faktisk sværhedsgraden betragteligt, som Hardcore Mode selvfølgelig også burde. Det er mest i Hardcore Mode og via den mystiske Watchers Collectible, at du vil finde en egentlig udfordring i spillet. Men det tager lidt lang tid, før du når til det, så nogen vil måske finde den første gennemspilling lidt for afslappet. Fjendernes projektiler forsvinder nogle gange i mængden af eksplosioner og anden grafisk lir, og styringen er ikke helt så spot on, som ofte er kendetegnet ved sidescrolling shooters. Men det gør ikke helt så meget, at du dør noget oftere end det er din egen skyld, da spillet mekanisk er skruet sammen til det. Super Time Force gør desværre ikke så godt brug af sin præmis, som spillet måske burde. Spillets sværhedsgrad svinger også meget mellem meget svær og lidt for let. Men på trods af manglerne, så passer gameplayet altså rigtig godt sammen, og det føles både unikt og friskt. Spillet går også lidt efter en plat humor, som jeg ikke altid er så vild med. Men jeg må altså indrømme, at mange af jokesene rammer plet, i modsætning til ved siden af. Christian Johansen har den her gang anmeldt en hel masse indie-spil, ligesom altid. Men jeg tror ikke, der er nogen gevær med i nogen af dem. Det er lidt ærgerligt, fordi jeg elsker gevær. Ja. Jeg tror, han elsker indie-spil lige så meget, som jeg elsker gevær. Han hader i hvert fald gevær. Men det gør vi ikke. Vi elsker gevær. Jeg elsker også dig. Nej. Det var til mit gevær. Nå. Lad os starte med et spil, som du absolut ikke må misse. Shovel Knight er nærmest perfekt hyldest til slut 80'ernes klassiske platformspil, men formår samtidig at stå på egne ben.
Shovel Knight minder meget om de første udgivelser i Mega Man-serien, så sværhedsgraden er høj og styringen fantastisk. Bevæbnet med en stor skovl kæmper man sig gennem et overraskende stort udvalg af baner og vidunderlige bosskampe, alt imens man indsamler guld, diamanter og kalkuner. Skovlen kan bruges til at angribe og finde hemmelige passager i de store baner, men undervejs finder man også magiske formularer og bedre udstyr. Grafisk er Shovel Knight endnu en omgang pixel-nostalgi, men stilen er så veludført, at det føles som et bevidst stilistisk valg og ikke blot meningsløs hyldest. Shovel Knight er faktisk et af de allerbedste spil, jeg har prøvet i år. Og alle med en forkærlighed for 2D-action og stram styring skal bare sige at komme i gang med spillet. De kalkuner graver jeg jo ikke sig selv fra. Claire er endnu et 2D-spil, men i modsætning til Shovel Knight er fokus på adventure-elementet. Spillet minder både i stil, lyd og plot om Lone Survivor, der igen lånte både lydeffekter, tema og, well, stort set alt andet fra Silent Hill-serien. Så 2D-remakes af Silent Hill er åbenbart blevet en fast ting i spilverdenen, og det kan jeg sådan set ikke se noget galt med, når bare produktet er veludført. I Claire spiller man en pige, der vågner op på et mystisk hospital. Hun leder efter sine forældre, men finder hurtigt ud af, at virkelighed og drøm er smeltet sammen til et skummelt og pixeleret mareridt. Gameplayet i Claire er meget simpelt, og det er mildest talt forvirrende at finde vej på de store kort, men spillets stemning og fortælling er meget veludført og dragende. Claire er en kort og intens oplevelse, der æstetisk og auditivt tager nogle rigtig gode beslutninger. For horrorfans er Claire bestemt værd at opleve. Det er lidt vanskeligt at beskrive Guards Will Be Watching, der i bund og grund er en art micromanagement simulator. Spillet ligner på overfladen et traditionelt adventurespil fra 90'erne, men handler egentlig mere om konsekvenserne ved spillerens valg. Guards Will Be Watching fortæller en overraskende vellykket sci-fi historie, der binder en række scenarier sammen. I hvert scenarie skal man forsøge at udføre en mission eller blot at overleve, men hvert valg kan have fatale konsekvenser. Alle handlinger koster tid, og hver gang man foretager et valg, må man leve med de efterfølgende konsekvenser. Første mission kræver, at spilleren hacker et computersystem for at stjæle data, men man skal både hacke, håndtere 4 gidsler og holde sikkerhedsvagter tilbage. Er man for aggressiv, går gidslerne i panik, men er man for flink, stikker de af. At finde den hårfine balance er svært, men det er selve essensen i Guards Will Be Watching, der er et af årets allersværeste spil. Men netop på grund af sværhedsgraden er det enormt tilfredsstillende at gennemføre de enkelte scenarier. Fortællingen i Guards Will Be Watching løfter substansen drastisk, og kombinationen af micromanagement og sci-fi opus er både vellykket og original. Hassan, vi har haft det rigtig sjovt med gevær her i dag. Ja. Vi har også haft det okay med spil. Ikke helt sjovt. Nej. Men vi er tilbage i næste program med nok ikke helt så mange geværer, desværre. Men lige så mange røvkedelige spil, hvis du kan lide sådan noget.